Hej, jeg hedder Jan Larsen. Jeg er kørelærer her i Helsingør, og jeg vil prøve at kaste en lille smule lys over den her sådan store lysregulerede rundkørsel, vi har oppe på Kongevejen tæt ved politistationen. Den er vist nok den største af sin slags i Danmark, så vidt jeg ved. Og den er i hvert fald tit til diskussion blandt mange af de elever, som skal lære at køre bil. Men det gode det er, at den bygger heldigvis på nogle ganske almindelige principper for, hvordan man kører rundkørsel, samt principperne for, hvordan man kører, når der er flere vognbaner i samme retning. Du vil i god tid få at vide, hvor du skal hen, og det er meget vigtigt, at du kigger grundigt på den store diagramtavle, der står ved indgangen til den store rundkørsel. Af denne fremgår det, at der er en særskilt højresvingsbane til dem, der skal ud af første vej til højre, at der er 2 vognbaner, hvis man skal lige ud af anden vej, og at man skal bruge den venstre af disse baner, hvis man skal ud af tredje vej. Vi kører ud af første vej til højre, og glider derfor stille og roligt ind i højresvingsbanen. Der er et særskilt pilsignal. Der er også grønt lys, så vi siver bare stille og roligt med rundt om hjørnerne. Sådan. I det næste klip, så kommer vi stadigvæk på Kongevejen. Der er 2 baner lige ud, og vi skal ud af anden vej, så vi kommer lige over. Er der flere vognbaner i samme retning, så skal man normalt som udgangspunkt bruge højre bane. Det gør vi også i dette klip. Man kan det selvfølgelig også bruge venstre vognbane. Det er især hvis man skal overhale langsomkørende. Og også hvis der er tæt trafik, er det selvfølgelig tilladt for trafikken at fordele sig de 2 vognbaner, der er. Cyklisterne skulle meget gerne have rødt, når vi har grønt, men det kan nok godt betale sig lige at kigge. Sådan der, at der er styr på det, før vi svinger rundt om hjørnerne til højre. I det tredje klip, der skal vi ud af tredje vej. Og det betyder, at vi i god tid skal skifte til venstre vognbane, så vi ligger i den venstre ligeudbane. Der er rødt lys, så vi bliver sat til at vente her. Og det, der er lidt specielt ved den her rundkørsel, udover at den er lysreguleret, er også, at når vi kommer ind i rundkørslen og skal ud af tredje vej, så er der en lille venstresvingsbane, som vi skal ind i. Den ligger her til venstre, og der ligger faktisk 4 hele vejen rundt. Vi nøjes med at tage en enkelt af dem, så vi lige kommer en kvart bid mere rundt i rundkørslen. Og lyset er så delt op, således at vi undervejs kan blive stoppet igen. Så udover at vi skal holde øje med alle de her mange vognbaner, er det også meget vigtigt, at vi selvfølgelig ikke overser lys og stoplinjer. Når vi så skal ud af rundkørslen, når den er grøn her, sådan gælder der om at komme helt over til kanten, og før at linjen bliver fuldt optrukket, så kommer vi i virkeligheden ind på halvvejen i den højresvingsbane, der blev benyttet tidligere. Kører man på tværs af Kongevejen, så er der ligeledes selvfølgelig en stor diagramtavle, og vi kan se her, at der er en vognbane mindre. Der er stadigvæk den sædvanlige højresvings vognbane, men den venstre vognbane skal både benyttes af dem, der kører lige ud af anden vej, og dem, der skal ud af tredje vej. I første omgang så kører vi ud af første vej til højre, bliver pænt i højre side, og kan se, når vi kommer hen, at der er pile på kørebanen, at vi har en særskilt pilesignal, og vi har så også rødt lys, så vi holder pænt og venter her. I virkeligheden så er det sådan så, at uanset for hvilken af de 4 sider man kommer, skal man ud af første vej til højre, så er det meget ens. Der er en særskilt højresvingsbane med særskilt højresvingspile, og det ser fuldstændig ens ud, uanset fra hvilken side man kommer. Så det minder meget om, da vi kørte på langs Kongevejen før. Sådan, så kommer vi ud af første vej. Skal man ud af anden vej, så bliver man i venstre vognbane, som ifølge diagramtavlen er til både dem, der skal ud af anden vej lige over, og dem, der skal ud af tredje vej.
Vi kører stille og roligt frem. Vi har det grønne lys den her gang. Og når vi kommer rundt, kan vi se, at vi skal ramme den midterste vognbane med pilene lige ud. Og så gælder det igen om at komme helt over til kanten, før linjen bliver fuldt optrukket, så vi bruger den sidste halvdel, om man så må sige, af den højresvingsbane, der var, da vi kørte før langs Kongevejen. Skal vi ud af tredje vej, så bruger vi også den venstre bane ifølge diagramtavlen. Vi kører op til rundkørslen. Lyset skifter. Og nu bliver det en lille smule specielt. Fordi vi burde vel egentlig bruge venstrebanen. Men det kan godt betale sig måske at blive liggende i den ligeudbane, vi også lige benyttede for et øjeblik siden, da vi kørte lige over. Fordi når vi drejer rundt om hjørnet nu, så rammer vi 2 ligeudbaner, i og med at der er 2 ligeudbaner på Kongevejen. Så vi valgte altså ligeudbanen i stedet for. Vi undlader at svinge over i højresvingsbåsen derovre, og så ligger vi i højre side, i højre vognbane af de 2 vognbaner, som går lige ud. Havde vi brugt den lille venstrebane, så havde vi ligget i nabobanen til venstre, og den skal jo som bekendt helst kun bruges, når vi skal overhale langsomkørende eller fylde op i tæt trafik. Således. Så kom vi hele vejen rundt for alle sider, på langs og på tværs. Sidst så bør det nævnes, at det er meget, meget væsentligt, at du kigger grundigt på den store diagramtavle, da den er nøglen til, hvor du skal placere dig i forhold til, hvor du har fået at vide, hvor du skal hen. Man kan godt skifte inde i rundkørslen, hvis man har placeret sig forkert, men det kræver, at linjerne er stiblet, og det er det altså ikke hele vejen rundt, og så er det heller ikke det nemmeste at skulle lappe på det, hvis man fra start af desværre har placeret sig forkert.